Går han for at lave et lille fake, eller skal han bare se, om han kan få et enkelt kill på Jast, eller hvad er det, der foregår? Ja, men jeg tror, han går efter at se, om man kan få taget en ud, og foran altså med at få taget Jast ud, og så er spørgsmålet, om der kommer noget rotation. Jeg tænker mig at se Pentagon måske lige træde på klokken her. Følsgaard fortsætter altså, og så faktisk er de skal afsted. Ske nu. Løb for helvede! Ja, men skal de gå sammen, eller hvad skal de her? Følsgaard skal bare op frem og tage noget plads og finde det første kill, som får dem i fordel, og så skal de spille sammen efter. Og han får det her perfekte kill! No-scope headshot! Og så er der altså bare Shade tilbage. Prøv at høre, det er simpelthen så godt spillet for Følsgaard. Jeg var jo ved at hive hovedet af mig selv lige før, fordi jeg var sådan lidt, hvad fanden laver Følsgaard? Men jeg har fuldstændig styr på det. Det er bare cruise control, og de burde have Shade i lommen her. Ja, det burde jeg. Lad os lige se om faktisk at jeg ikke lige kan få et kill mere på kontoen. Jeg har altså kun et kill i den her kamp indtil videre. Og det får han altså her.